har fået en ny seng. Og det her, det er en reklame for Unique Beds, for jeg har nemlig bestilt sengen gennem dem. Det her, det er deres Organic Sneaker sengeramme i massiv egetræ. Og jeg er simpelthen så glad for, at jeg endte med at vælge den. Fordi Unique Beds har et meget, meget stort udvalg af bæredygtige senge og møbler i naturmaterialer, som er produceret i Danmark. Det synes jeg er super positivt. Men det her store udvalg gør også, at det er svært at vælge, for de er alle sammen super flotte. Men de var rigtig dygtige til at guide mig og hjælpe mig med at træffe det rigtige valg, synes jeg selv. De var gode til at stille sådan nogle spørgsmål, som jeg ikke selv havde overvejet. Altså, hvad der egentlig hvad har man brug for i sådan en seng. Så jeg endte altså med at vælge den her, og de kan selvfølgelig produceres i forskellige størrelser og mål. Jeg har valgt det, som passer til mit soveværelse og til min madras. Og det er både sådan noget med højden på madrassen og selvfølgelig længden og bredden. Så kæmpe anbefaling Unique Beds, fordi de er så gode til at guide en, og fordi de har et dejligt udvalg. Og derudover var de også rigtig gode, efter jeg modtog sengen, fordi jeg havde lige nogle spørgsmål til, hvordan den skulle samles. Og det var selvfølgelig sådan en sen eftermiddag aften, jeg havde modtaget sengen, så det var langt efter lukketid. Men alligevel var de snappet på tasterne og gode til at hjælpe. Og det er jo bare dejligt, når man står der og er en utålmodig sjæl, som gerne bare vil i gang med at få samlet sin seng. Så kæmpe anbefaling af Unique Beds.